Hvor kunne det være luksus at få tævet ham der. Hej og velkommen til endnu en video med Bryger Gamers. Vi skal til at sætte en jagt i. Vi skal i hvert fald prøve at dræbe en, der hedder AB. Min står lige foran mig. Og han er faktisk noget så umuligt at dræbe. Og vi har faktisk admin på vores side. Åh, for satan. Det er så meget. Nu kommer der også en eller anden, der hedder Madsen. 1920 igen. Nu har jeg heller ikke nogen rustning mere, Madsen, han står bare derude med burbil. Kom, Madsen, dø. Please dø, kom nu. Please dø, nu. Nej. Hvis. Ham der Abimil og de der potions, hvor mange har hans faction lavet til ham? Hvad hedder hans faction? Den hedder Kebab Mix. Okay. Kan jeg lige rulle op og se om han har ikke flere potions på sig, kan jeg se. Han er den eneste member, der er online, og så er der... Wow! Hvad fuck brugte han der? Han brugte nok Serrated Strikes. Jo, han nok, ja. Det er i hvert fald rimelig fuck der. Så dø så. Ah, nej! Den er med at one-shot noget sådan ned her. Kasper, nu dør du altså ikke, ellers så går det galt. F-show, vi har kun 7 power. Kommer vi under det, så har vi ikke nok til at kunne holde vores sted. Du dør bare ikke mere. Nej, jeg ringer på Skype. Ja, nu... Okay, nu er det 3 mod 2, og de der to der, de har bare det mest overpower, man kan få på hele serveren, så det er lidt nederen. Kommer lige om lidt. Vent her. Hold... Er det ham, der er VIP-generalen, eller hvad? Magnus, hvis nu vi kunne spørge admin, om vi lige kunne låne noget udstyr. Det tror jeg sgu ikke, du skal regne med. Altså for nogle penge, så jeg. Det kunne være en rigtig sjov kamp. Ja, udover lige, at vi har mistet... Det skulle du egentlig ikke have dine ting tilbage. Ja. Okay. Nå, yes, okay. Så, nu kommer aftageren her med ingen rustning på. Det er crafted teater. Det kommer til at gå rigtig galt. Ham der... Madsen. Du kan komme på TS-streger. Yes. Det bliver bare luksus. Han bliver ved med at spørge efter min Skype. Skype. User joined your channel. Hej. Hvem snakker vi med? Det ved jeg faktisk ikke. Det er Kenneth. Det er Pokémon. Ja. Kom, nu skal der... Skatter. Må vi så lige få en lille forklaring her. Kom nu ud! Du wanna die? Jeg kaster den der. Så. Øj. One nation. Au. Ramte jeg? Gjorde det ondt? Ramte jeg dig? Det må du undskylde. Kom nu, løb nu ud. Altså, hvis jeg havde makro, kunne jeg kaste alle de her 30 stykker på en gang. Fuck, det kunne være overpowered. Ja, så kunne det være, at vi kunne få ham ned på 18. Så. For helvede. Jeg må se, han er 17 tilbage nu. Hvad, tager du ham der massen ting? Ja, han døde. Løb. Ja, jeg tager ham der. Tag hans ting. Nej, tag hans ting. Jeg tager ham her. For helvede. Okay, jeg skal døde fandme. Eller jeg døde næsten, hedder det. Ja, løb hen og tag ham der ting. Sådan. Jeg tager ham der massen ting. Yes, vi har ham. Væk. XP for XP. Yes. Sikke god rustning ind der. Og sådan, du skal også lige have Legends. De her roser her skal du også have. Og roser, ja. Ja, og bue i power 2. Ej, giv mig de pile. Giv mig de pile. Jo. Prøv ikke, der går så lang tid, så er de inde på Teamspeak. Det må mit armor igen. Her. Nej.
God hund. Og alle mine ting. Nej. Prøv lige at skrive som det ikke sådan PvP fungerer. Hvad? Det lyder lidt, altså, man skal ikke give sine ting tilbage igen. Og... Han kan få alt det ubrugelige shit, jeg har. Du kan få den her, du kan få den her, du kan få den her, du kan få den her. Den der... Ja, yes. Så står man bare og tager alle tingene. De gode ting. Dem har du ikke noget af. Sorry. Skal jeg fræk, Sonny boy? Skal du være fræk, Sonny boy? Altså, han spørger efter gode ting. Men, Gode ting, det her det er godt. Jeg tror Magnus. Nå, det lignede Der bare, bare at det han har havde det fået sygeste, kæmpe ja. muskler på min. Hvad? Jeg har ikke hans bue eller pickaxe og alt det der. Jeg har ikke nogen Nej. pickaxe. Der ligger en pickaxe ude. Nå. Har du den, Kasper? Nej, jeg har Bare ikke nogen sig, pickaxe, men jeg Carter. har hans bue, hans pile og hans svær. Yes! Okay, vi troller ham lige. Sådan der. Nu er vi rundt. Løber vi ud. Ja. Nå, vi fik da 55 bøf, og det er faktisk det, vi har mest brug for. Hold kæft, Bjevs! Nå. Så får man måske ikke nogen warning for... Nå, der kom den. Vi har spillet på et server, der hedder EE-Craft. Der hvis det var, når halvdelen af det, man skrev, der var... det stod med blokbogstaver, altså store bogstaver. Så blev der skrevet fix caps. Nå. Så jeg skulle lige prøve... Altså, det var en admin, der skrev det. Ja. Så jeg skulle lige prøve at skrive den næste, der skriver fix caps. Skynder mig 1 million i Minecraft. Det skal jeg selvfølgelig med stort. Det er E-Craft, det ligger vist lige over os på Minecraft-listen eller sådan noget. De har været helt nede på 5. pladsen. Nej, okay. Nu tror jeg, at de ligger- der, hvad hedder Lol, de det? er der ikke engang. Ha. Det var RC-Craft, jeg mente. Nå. Jeg kan lige prøve at se, hvor... Tror jeg, de der AB Emil og, Spiller hvad fanden lidt. hed den anden? Og Emil, nu tror jeg, de går hjem. Og så laver de en ny rustning, eller Madsen hedder han. Jeg tror, de går hjem, laver en ny rustning, prøver på enchanten og fejler med det. Eurocraft, der kommer Men over. nej, jeg havde de der 30 XP. EE-Craft, en server, du aldrig glemmer. Hvor er de hen? Og jeg fik ikke hans hjelm. E-Craft, dem har jeg sgu da set en gang. Rimelig højt over på Minecraft-listen. De har været på 5. pladsen. Er de på 5. Det har de været. Det er de i hvert fald ikke mere. Så de ligger på 107. pladsen. Ja. Så har de en Tekke, der ligger på 121. En Skyblock, der ligger på 138. En Prison, Den- 341. Det er de nummer 120. 107. 107. 107, ja. Det vil jeg sige, det er fandme meget i forhold til det, de har været oppe på. Ja. Jeg synes, at det er rimelig godt af mig, at jeg ligger på 17. pladsen. Ja. Eftersom at jeg startede serveren i slutningen af december. Okay. Rimelig hurtigt, synes jeg. Den blev kendt. Vi også bare have Hvad, reklameret inden for den, så kan vi... Jeg har, altså her, der lå vi omkring 8. pladsen her for ikke så længe siden, ikke? okay. Og så kom Minecraft-listen til at slette os. Så røg vi ned på 155. plads, men nu er vi så oppe på 17. pladsen igen. Ja. Kæft, jeg var sur der. Jeg skrev også bare mails til dem og alt muligt. Nå, det må du også, vi kommer lige til at slette dig. Ja. Jeg håber ikke, det gør noget. Så vi håber. Det gør det fandme. Altså, hvis det skal være, så sender vi lige en vin eller chokolade, så er det godt igen. Det gjorde det sgu ikke. Altså, det er selvfølgelig Minecraft, du var hvis du skulle være i tvivl. Det. Jeg kunne godt tænke mig at vide nu, hvor deres faction lå, og så lige sådan join klokken 4 i nat, og bare smadre alt. Kan jeg finde ud af koordinater, hvad? Altså F-map, eller hvad? Nej, jeg går bare hen til dem og ser koordinaterne. Men her er sgu så F map. Det er da ikke det, er den fedeste admin. Krigsgud, der hunger, der tager los, der gamers. Krig. Nå Kasper, skal du have noget bøf?